Ja, så skal vi åbne nogle Pokémon-kort, og Jeppe skal åbne sådan en her. Så ja, vi åbner den bare. Jeg lige åbner den. Ja. Ja. Se hvad det får, Jeppe. Okay. Stop lige ved det andet sidste kort. Okay, det her det er det andet sidste kort. Okay. Et guldkort. Ja. Ja. Så er det min tur. Se, Så er det Elias. Ja. Åbner jeg sådan her. Den her væk. Så foran. Så kan vi få energikort frem. Okay. Så jordenergi op her. Og således. Det er faktisk sjældent, at det her er faktisk der. 2 træk. 3 træk. Okay, anden sidste. Ja. Husk at, hvis I tror, jeg får noget sindssygt, så husk at like og subscribe. Hvad får jeg? Fuld af trainer. Okay, så de her 2 kort, dem fik vi altså i dag. Så det var rigtig fedt. Vi ses i næste video.